Ny CD fra vikingerne. Ikke det kendte svenske danseband, men rigtige danske vikinger med langt skæg, der synger om nordiske guder, elver, dværger og den slags. Vikingebandet Kravka stod i dag til søs for at lancere sit fjerde album. Det hedder Odin. Velkommen ombord på skibet Blåhaja, hvor besætningen i dag er vikinger. Vi vil have øl og flæsk, når vi skal til op til fest og fanden få et strak i røven. 1, 2, 3! Bandet hedder Kravka, og de fire medlemmer kalder sig nutidens vikinger. Jeg synes rigtig meget, jeg kan mærke sådan en energi, som den er virkelig... Den, man får fat i sin egen rødder. De klæder sig endda som vikinger. Det er min dragt, min vikingerdragt. Det er den, som jeg bruger, når jeg optræder. Og er tilhænger af vikingernes livsstil. Vikingernes yndlingsdrik er mjød. Vikingesangene handler blandt andet om elver, dværge og guder. Det er sådan nogle rødder, vi har, som er... og det er nogle gode historier omkring, hvordan livet var engang. Det lyder af natur, hvis man kan sige noget så banalt som det. Altså, det lyder af naturens kræfter. Kravka spiller musik på genskabte instrumenter fra vikingetiden. Det er så sådan lidt en videreudvikling på en lyre. Og i dag gav de koncert i anledning af deres fjerde CD, Odin. Her modtager familie og fans de syngende vikinger ved Træskibsforeningens Havn i Aarhus. Det er anderledes end det, jeg for det meste hører, men det er udmærket at høre noget forskelligt. Og mon ikke den ægte vikingelivsstil skal dyrkes i aften. Vi har masser af mjød på havnen, og vi skal spille, og vi skal faste for vores nye CD.